Hej, velkommen til endnu en video. I dag der har vi en ven Loke med. What up? Og vi skal lave Would You Rather, som går ud på, at man skal tage to af de her papirer op, og så skal man gøre en af de ting, der står på den. Så lad os komme i gang. Stay tuned. Okay, lad os gøre det. Sten, sak, papir. Sten, sak, papir. Okay, ja, jeg sætter mig der. Okay. Jeg tegnede i hovedet med mudder. Den første. Lav en værmølle på et fodgængerovergang. Fuck, det mærker, hvad der fælder på det. Jeg sad og tænkte, at jeg prøver at fælde ikke, fordi jeg ved ikke hvad. Okay, lad os gøre det. Det tager jeg. Jeg skal ikke blive malet i hovedet med mudder derovre. Okay. Det var faktisk ret god. Ja, det var faktisk god. Ej. Så er det blevet min tur. Så, lad os se. Snip citroner. Oh, heldig også. Det største pige. Den sidste pige, du har skrevet med og sige, du elsker hende. Nej! Nej, det gør jeg ikke. Det er farligt for øjet, du gør det. Det er bare lige hurtigt. Jeg er ikke engang fået vanddruppe også. Det gør ondt. Ja, yeah, jeg synes bare en dejlig citron, og jeg tror, hvordan vi lukker. Så er der sgu citron. Citron. Ej, jeg ved ikke, hvordan skal vi gøre det her overhovedet? Bare give den gas. Nej, jeg kommer til at græde her, jo. Og så skal du også bare squeeze det over. En lille bane her med citron. Ej, vi er død med det her, bro. Åh, oh, det svir. Det kan jeg mærke, det er sådan op i et afhoved. Har du prøvet det her? Ja. Au! Ah! No. Loke. Nu er det min tur. Nej, ja. Mor skal ikke se det her. Åh, oh, bro. Få lavet en ørering. Ej, shit. Det var, jeg vil godt overveje det. Det var fucking fedt til dig. Bliv rullet ind i toiletpapir som en mumie. Ja, det var ikke sjovt. Shit. Ja, okay. Det gør vi som det sidste. Jo, sygt. Jeg lavede det her selv på efterskole med en stiftenål. Ja, Loke's tur. Okay, hvad står der? Fik den anden. I 5 sekunder. Hvad finder du på det her? Du er isterninger i både for- og bagbuksen. Jeg gider ikke have våde underbukser, det er ubehageligt. Der er kun hårde i de store tog. Årh, de stinker, fej! Vil du hellere isterninger? Nej. Ej, var du klar? Hvorfor du får den ene af dem? Altså, hvad er det her? Det er en del af båden. Nej, det er kun tågen. Nej, jo. Der står båden. Nej, der står tågen. Der står båden. Der står tågen. Der er en del af det. Er du klar? Det var sgu da ikke så slemt. Nå, jamen så er det min tur. Jeg håber ikke, jeg får noget lige så slemt. Spis et helt æg med blomme. Ja, det er bare sådan ægget under det der. Spis to myrer. Hvordan fatter du på det? Hvor finder jeg en myre? Jeg prøver lige at se, om jeg kan finde to myrer. De skal være levende. Bare tag en håndfuld. Måske kan du se. Nej, det bevæger sig. Prøv at lade den kravle ind i din mund. Glitcher lidt brættet. Jeg selv har skrevet. Spis en skævel chili sauce. Jeg har skrevet den samme. Har du? Ja. Jeg slikker ikke dit toiletbræt. Jeg tænkte, det ville du gøre, fordi der er jeg siddet på det. Fordi jeg har sådan nogle gigantiske her, altså. Og jeg kunne godt spise en kebab. I need some milk. Skal jeg have noget mælk? Mhm, ja, det er det her. Og prøv ikke at gå en dive, eller it's worth it. Nu når Hugo ikke er her, så Hugo er en meget flink fyr. I burde adde ham på Tinder, hvis han har det. Eller Instagram. Ja. Hvad laver du? Ja, så. Nej, så der kommer sådan noget økologisk. Jeg har, vi har ikke mindre mælk. Drikker ikke det? Nej, vi har kun havremælk. Det smager godt. Nej, det gør det ikke. Ej, der er sygt meget. Det er bare ned med det. Jeg drikker ikke det der. Ja, så vil du lide jo. Det kommer til at smige. Åh, det var sådan en ordentlig version. Jeg har ikke nogen pussy, jeg spurgte den ikke ud. Hvordan er det? Nej. Er det okay? Jeg er helt okay. Ikke så stærk. Fuck. Rent til, du ikke har snakket med i lang tid. Den er meget sjovt. Ja, det er sådan. Ja, den er god nok. Du kan vist ikke snakke. Spis en skæbfuld t-shirt, så gør jeg kraft med jer. Hvad skal jeg sige? Du ved, det er dig, der skrev den. Ring til Signe Ida. Jeg er også en fra klassen. Og vi ringer til Signe. Hej Signe, hvordan går det? Det går godt, hvad så?
Jamen, ja, det er fordi, jeg sidder her og filmer en video, så tænkte jeg, at jeg skulle ringe til en af mine rigtig gode venner. Kan du huske den der håndværkerrøv fra MGP? Ja. Ja, det er ham, jeg lavede en video med, hvis du siger, ikke? Cool. Tegn briller på den anden med ketchup og hold det på resten af spillet. Post et grimt billede i 5 minutter. Sådan var du med. Hvor er du sådan? Okay, så tager vi et billede. Nej, vi går bare direkte. Det er direkte billede, det her. Det er first take. Mener du det? Og så lader du, som om du ringer i telefon med den anden. Her har du skrevet, varme dag. Med Louis. Åh, oh, nej. Ja, yeah, okay, det gør vi. Sidste. Jeg er til at få lavet Hugues ørering. Det bliver spændende. Okay, nu er vi kommet til tattoo-shoppen. Vi skal lave hul i ørene. Det er nok god. Men jeg har ikke fået lavet noget, så det er lidt nøjende. Nej, vi skal lige tage mig sammen. Jeg har fået lavet en tatovering her. Vi kan ikke være så slemt. Hvis du får lavet en tatovering her, så er det væk, så er det ingenting. Ja. Og det er væk, du sidder her på lavet øvrigt, jeg håber til dig. Nå, champ. Så er det you and me, me and you. Sådan der. Så her. Kommer der et prik? Men bare det. Hvad er det? Okay. Ja, vi sidder lige og får en durum her. Og jeg har fået mit hul i øret. Og min hals sviger ikke af citron mere. Men tak fordi I så med. Og vi ses næste gang. Peace out.